Hej sammen, det har hun her og i dag så vil jeg gerne lave en øh, video hvor jeg forklarer lidt omkring, eller hvor jeg viser det her faktisk, som er virkelig vigtigt at i tjekker ud, fordi det har en kæmpe indflydelse på jeres øh, hvad skal man sige, motivation for at lave youtube videoer åbenbart, så lad mig lige bare hurtigt sige at personligt så er jeg lidt ligeglad med hvad der kommer, hvad det her det kommer til at handle om, fordi øh, hvis vi går ind på min kanal, lad mig lige vise jer det faktisk min kanal tjener ingenting på det overhovedet Eller jo lidt, men jeg får ikke engang penge ud af det Jeg får ingenting øhm, og det skal lige siges De penge jeg får der, dem har jeg ikke fået I de sidste syv år eller sådan noget Så det er det eneste jeg får Og det, det burde jeg have fået Men jeg får det ikke Det er fordi jeg har den her øh, Jeg har den her, hvad skal man sige et eller, andet, et eller andet med at jeg skal Få det, ikke hver måned Men jeg får det efter et bestemt antal øh, sådan Jeg tror det er over 40 dollars eller sådan noget Så får jeg magtigt eller sådan noget i stil Men altså uanset hvad Så kan i se den, den jeg tjener mest penge på Det er den her med at øh, hvordan man downloader videoer fra youtube af Gratis lovligt øh, Og nogle andre her Så de videoer jeg har lavet i de seneste 2 øh, år eller sådan noget Det er dem jeg tjener penge på De nyeste videoer tjener jeg ikke noget på overhovedet Så det er grunden til at jeg er ikke øh, Det er grund til at jeg er lidt ligeglad med det her Så Lad mig lige vise det her. YouTube synes åbenbart at fordi folk som øh, spammers, folk som gør noget forkert, og de kalder dem for bad actors, de kalder, de kalder dem som gør noget dårligt ved YouTube-kommuniteten, bad actors, de har gjort en dårlig ting, og folk, de øh, tjener penge på YouTube nu, de ser de også her. Øh, så er det, at de synes okay, fordi, fordi der er de her spammers, og fordi der er folk, der impersonate andre, så altså, siger, at de er PewDiePie for eksempel, eller, et eller andet, så øh, skal de øh, ikke kunne tjene penge på det, hvilket er fair nok. Det ender så med, at før i tiden, der var det, at man skulle have 10.000 lifetime views, det ved jeg så ikke, hvad det betyder, men jeg kunne forestille mig, at det var 10.000 views igennem din levetid på YouTube, I don't know, øh, så kunne du være, så kunne du få penge på YouTube. Men nu, så er det, at The so står, starting today, we're changing the eligible requirement for monetization to 4.000 hours of watch time within the past 12 months and 10.000 subscribers. Eller 10, eller .000 subscribers. Så so, du er nødt til at have 4.000 timer af C-tid i de sidste 12 måneder. Uh, jeg tror problemet her, det ender med, at folk de laver kæmpe lange videoer. På grund af det her. Men jeg er ikke sikker. Men i hvert fald, der, og, så ti, og 1000 subscribers, det er okay også. Men problemet er bare nu, at mange små YouTubere, dem som jeg har givet sortout ud til, de kommer ikke til at tjene penge på YouTube, for eksempel. Øh, det har en kæmpe stor motivationsfaktor for folk lige nu, fordi det ender med, at folk ikke bliver interesseret i at lave YouTube mere på grund af det her. Og det sjoveste faktisk, det er at, jeg har snakket i min anden video omkring det her at folk det begynder at tænke på mere penge på YouTube. Jeg synes, det er dumt at tænke på sådan noget der. Fordi de snakker om, at, at hvis du gerne vil sørge for at kunne tjene penge på YouTube, så skal du overholde alle de her guidelines her. Og jeg kan summere alle de her ting ned til én ting. Det er, at det skal være børnevenligt, og du må ikke må bruge copyrighted materiale. Done. Så er det klar. Så er du. Kan du være klar til at tjene penge på YouTube. Og lad mig lige gå hen til Hotly nu, så I kan se, hvad for nogle Type video, der er. Så. Det, her, det er det må Logan Paul. Wow. Det, her, det er et eller andet pige, der skriver med et pensel. Det er faktisk okay, jeg har set den. øhm Sivas sang en sang. Logan Paul sang. Øh Sang. Ja. Sang. Uh. Øh, what? Okay, det er sådan noget andet. Jeg ved ikke lige, hvad det er. No World Record. Okay, det er faktisk børnevenligt. Øh, no Noroblego. Øh, børnevenligt, I guess øh, musik, musik, øh, Logan Paul, Æh, børn, Æh, spil, igen, altså, ja, det er sådan noget med træning, så, de skal lige, alle de her videoer her, det er jo enten musikvideo eller så er det børnevenlige ting, og det, det sjoveste, det så er så det her, for eksempel, det er det ikke børnevenlige, men alligevel, så er den der på hot lige nu, så, det I skal gøre for at tjene penge på YouTube, det er meget enkelt. I skal gøre det børnevenligt, og ikke bruge copyrightet materiale, men det skal være musik. Done. Så er vi klar til at tjene penge på YouTube, guys. Så du kan ikke tjene penge på at lave gaming. Jo, måske. Men så er det meget svært ved at gøre det i hvert fald. Du kan ikke tjene penge på... Øh, hvad hedder det? Sådan noget som det, jeg laver. Anime og manga, fordi det er copyrightet materiale nu. Øh, du, kan ikke bruge, du kan ikke tjene penge på det ved at uh, Bruge andres musik. Du kan, ikke tænke du kan ikke tjene penge på at lave noget mere kreativt mere. Fordi vi står i den her situation, hvor folk kun tænker på, tænker på, at tjene penge, og folk gider ikke at se noget unikt mere. De vil hellere se noget, der er mainstream. De vil hellere se noget, som er, hvad hedder det, noget, der er copyrighted. Det er det, vi de vil se. Og det kan give god mening. Altså, folk vil jo se noget copyrighted materiale. De tænker, åh oh ja, det her, for eksempel Harry Potter, det var sgu mega fedt. Jeg kan godt lide Harry Potter. Men lad os lige se det. Uh, nu kan vi så se, at det, er sådan en unofficial fanfilm, så det er, faktisk, det er faktisk mega nice, det her. Men altså, igen, sådan noget som PewDiePie, de laver videoer kun udelukkende på fans nu. Uh, han laver videoer på grund af de ja, memes, der er på YouTube og sådan noget, eller på nettet og sådan noget. Altså, det er det, I skal gøre for at tjene penge på YouTube, og nu kan du ikke være kreativ mere. Jeg har prøvet på at skabe en community, det er det, mit formål med min kanal er og det er at skabe en community af folk, der kan lide mange gange med. Men det bliver endnu mere sværere for mig, fordi folk de øh, nu ikke vil have, at jeg tænker penge på YouTube mere, på grund af, at jeg laver noget, der ikke er børnevenligt. For eksempel den her, er det her ikke børnevenligt? Jeg har ikke, jeg har gjort noget forkert i den her. Jeg synes det er dumt. Altså, men alligevel, jeg, jeg kan i teorien være lige glad med det her, fordi jeg, det jeg gerne vil have, det er bare at folk delt videre til folk og sådan noget. Så, men ja, yeah, jeg yeah, tror folk vil få en rigtig stor impact i det her Og de siger, de, de siger også her, at These changes will affect a significant number of channels uh, 99% of the, those affected Were making less than 100 Dollars per year In the last year Og det er last year det her Så i 2017 Så so 2016 ved vi ikke hvordan det er With 90% earning less than 2,50 In the last month Så so, dem, som har mindre end 1000, 1000 subs og 4000 watchtimer, de tjener så let der alligevel, så det giver ikke mening for dem at tjene penge på det. Uh, så so de cutter dem af i virkeligheden. Hvilket jeg synes er virkelig mærkeligt. Det er jo meningen, som, som jeg forstår det. Altså det er også det, der jeg snakker om her. Uh, while this change will tackle abuse, despite a this, disparate group of small channels, we also know that bad action of a single large channel can also have an impact on the community and how advertisers view YouTube. Så de snakker virkelig bare, de snakker om Logan Pauls video om den der selvmordsperson. Og de snakker om, at det har en impact på community og hvordan advertisers ser YouTube. Og det er meningen her, for YouTube tænker kun på penge jo. Det gør vi også som mennesker. Vi tænker kun på penge. Og lad mig lige henvise til den her video her hvor MadPad, han snakker netop omkring Logan Paul, som kan være døvligt ligeglad, om han ikke kommer til at tjene penge på YouTube, fordi folk ser på hans videoer alligevel. Folk ser hans videoer og ser på, åh oh ja, jeg kan godt lide Logan Paul, for han gør alle de ting der. Jeg køber lige hans merch. Jeg ser hans videoer. Jeg får mere publicity. Don, det er lige meget. Jeg, jeg får ingen impact på det. Han er blevet mere set på grund af. På grund af den her skandale her, så er det blevet mere set. Og det er så dumt. Jeg synes, det er dumt, at folk de tænker, tænker på den måde der. Så uanset hvad, så øh, kan jeg sige en ting. Det er, at lad, som jeg har sagt milliard gange andre gange. Lad være med at lave videoer på grund af, at du vil tjene penge. Lav det, fordi du har lyst til det. Og det håber jeg virkelig, I vil tage til jer nu. Fordi det her, det er et godt bevis på, at... Vi er på vej mod en æra af folk, som måske kan blive motiveret af at, faktisk at lave videoer, fordi de synes, det er sjovt. Men problemet er så bare, at vi kommer aldrig nogensinde til at komme herop mere. Fordi, der er ingen, der gider at se det mere. Der er ingen, der gider at se videoer som, øh, hvad hedder det? Hvad skal vi se? Michael's keller for eksempel. Altså, Michael's Killer, det gider den ingen at se mere, åbenbart. Altså... Gaming med Kasper. Det gider ingen folk at se mere på grund af, folk de hellere vil have en shoutout fra ham, end at faktisk skal se hans videoer. Så, ja, I kan jo komme med en kommentar, hvad I synes om det. I kan komme med, ja, I kan skrive, hvad I vil. Så jeg håber, at I har en kommentar til det. Jeg håber, at I, kan, I ved, hvad I vil gøre nu. Fordi jeg vil stadig blive ved med at lave videoer. Jeg vil stadig blive ved med at forhåbentlig at skabe en community af folk, der godt kan lide mange gange med. så yes. Tak fordi I har set med. Og vi ses den næste gang. Peace.